Krigsstrategien i 1. verdenskrig gik meget ud på, at man skulle angribe modstanderne, når de ikke var klar på det. Men alle parterne i krigen havde denne strategi, så de stod altid klar nede ved skyttegravene til at beskyde dem, som skulle ture at krydse ingenmandsland. Man lavede bølger angreb på modstanderne, hvor man som en gruppe soldater løb op ad en skyttegrav og løb hen mod modstanderne. Men mange af de mennesker, som løb op ad skyttegravene for at angribe, blev skudt ned, inden de havde nået modstandernes skyttegrav. På den måde stod krigen stille i meget lang tid, og der skete ikke mange fremskridt i forhold til at skulle bekæmpe modstanderne. Indtil mod slutningen af 1. verdenskrig var USA blevet tilkaldt og kom med mange ikke udtrættede mænd og fly. Skyttegravene var en ny teknologi, da man før i tiden gik rundt på det åbne land. Der var blevet lavet omkring 700 km skyttegrav på Vestfronten. Skyttegravene blev lavet til at beskytte soldaterne, da der var kommet nye våbeneffektsgevær. I starten var skyttegravene primitive. Skyttegravene var ikke beskyttet mod vand, da siderne faldt sammen, som sanden det falder sammen. Efter lidt tid begyndte man at forstærke dem med træ og sandsække i siderne, og man byggede rum ind i jorden, hvor soldaterne kunne være, inden de skulle ud og skyde. I forbindelse med dette byggede man steder, som kunne holde geværerne over kanten på skyttegraven og holde dem for soldaterne, så deres skud blev mere præcise. I krigen var der nogle reglementer for skyttegravene. En tysk skyttegrav var efter reglementet 1,2 meter dyb med en hævet standplads, som man kunne stå på. Der var et brystværn, som var 0,6 meter høj, hvilket gav en total dækningshøjde på 1,8 meter. Sandsække blev anvendt som brystværn og som forstærkning af skyttegraven. For at give skytten mulighed for både at få et godt sigte samt at hvile armene, er der på forkanten af skyttegraven en albuebanket til at støtte albuerne på. Hen imod slutningen af 1. verdenskrig var skyttegravene mange steder på Vestfronten skudt sønder sammen og erstattet af mere eller mindre tilfældige skyttereder i granathuller eller andre fordybninger. Giftgasser blev primært brugt 4 forskellige slags giftgasser som tåregas. Sennepsgas, det var den mest frygtede, og dødelige gasser. Der blev også brugt klor og fosgen. Tåregas blev brugt for at gøre fjenden ubehageligt tilpas. Men man søgte noget, der kunne få fjenden op af skyttegraven. Sennepsgas. I april 1915 brugte man giftgasser for første gang, hvor man lod gassen flyve over til fjenden ved hjælp af vinden og vinden. Men det var også farligt, fordi vinden kunne ændre sig, og så fik fjenden det i hovedet. I 1917 der blev sennepsgassen opfundet af Fritz Haber, som er mulig på grund af industrialiseringen. Og sennepsgassen har konsekvenserne ved kroppen, at man får store væskefyldte blærer, som jeg ikke har lyst til. Det er derfor, jeg har løbet. Som irriterer hud, øjne og slimhinder. Gassen er egentlig farveløs og lugtfri, men på grund af urenheder og bakterier gjorde det gassen gul, og så stank den lidt af sennep. Og også tit ret meget hvidløg, hvilket er lidt klamt, og det er der navnet kommer fra. Gasmasker blev hurtigt en klædepude med beskyttelsesbriller, men i september 1915, 4 måneder efter gassen blev introduceret, blev der opfundet den rigtige gasmaske. Man kan se, der blev brugt gummi, som gjorde, at gassen ikke kunne komme igennem. Og det her mega store filter, som filtrerede de farlige gasser, så man fik ren luft. Og så plastikvinduer. Og før i tiden, der brugte man bare en klud og dykkerbriller. Det ikke var så smart. Selvom giftgasser var ulovlige ved fronterne, de var ikke bange for at bruge det alligevel. Og alle krigsgasser endte med at dræbe 20.000 og skadede 50.000 soldater ved fronten. Dem, der overlevede af gasangrebene, de påvirkede deres helbred langt ud i fremtiden. De oplevede, at de fik lunge- og hudsygdomme som kræft.
Efter krigen var brugen af kemiske våben reguleret af internationale aftaler. For eksempel 1925 Geneva-protokol. Det regulerede også fremtidens brug af våben, hvor det er ulovligt i dag. Dette markerede en af de første forsøg på at mindske de mest grusomme aspekter af den moderne krig. Fly og den røde baron. I begyndelsen af 1. verdenskrig var flyvemaskiner stadig i deres tidlige udviklingsstadier. De var hovedsageligt biplaner, drevet af enkeltmotor og ofte kun udstyret med enkelte maskingeværer eller endda håndvåben, som besætningen brugte til at skyde modstanderne. Disse fly var sårbare over for fjendens ild og udviklede sig rigtig hurtigt. I starten blev flyene primært brugt til rekognoscering og overvågning. De fløj over fjendens linjer for at indsamle information om fjendens positioner og aktiviteter. Dette var meget afgørende for jordkrigførelsen og gav taktisk fordel. Det kan også ses ved slaget ved Somme, som blev udkæmpet fra 1. juli til 18. november i 1916 mellem de allierede, hvilket var primært de britiske og franske styrker, og de tyske styrker langs floden Somme i Frankrig. Dette slag er kendt for at være en af de mest blodige og dødelige kampe i hele krigen. Som krigen skred frem, begyndte luftkampe at blive almindelige. Dette førte til udviklingen af mere specialiserede kampfly. Piloterne brugte avancerede taktikker og manøvrer i luftkampe for at overvinde modstanderen og beskytte deres egne tropper. Manfred von Richthofen, også kendt for den røde baron, var en tysk pilot og en legende inden for luftkrigen. Han er meget kendt for sin dristighed og dygtighed med flyvemaskinerne, da man heller ikke havde set noget lignende før. Han blev rost meget for sit arbejde, som vi også viser her i filmen. Han fløj i et rødt malet fly, som gjorde ham meget genkendelig, og han er krediteret for 80 bekræftede luftsejre og blev derfor en af de mest kendte inden for 1. verdenskrig med sine mange sejre. Selvom flyene i begyndelsen ikke var så dødbringende som senere, øgede de dødeligheden på slagmarken betydeligt. Luftangreb og kampe i luften forårsagede alvorlige skader på både soldater og civile. Piloterne stod også over for fjendtlig ild og mekaniske problemer, hvilket skabte rigtig store udfordringer. I begyndelsen af krigen var flyteknologien i udvikling, og piloterne havde derfor begrænset erfaring med luftkamp. Og det førte til nogle tilfælde, hvor fly kunne skyde sig selv ned ved fejltagelse. Og det skete, når piloterne forsøgte at angribe fjendens fly med deres egen våben, som tit var maskingeværer eller håndvåben. Da dengang var flyene ikke udstyret med fast monteret våben, og der var ikke de her avancerede sikkerhedsudstyr som skydefelt. Så derfor så kunne piloterne ved fejltagelse beskade eller ødelægge deres eget fly. Denne periode var meget præget af teknologisk innovation og heltemod fra piloternes side, som ændrede krigsførelsen for altid. Sikke noget. Landskibe eller landfartøjerne var under en markant udvikling i 1. verdenskrig, som et resultat på de stivende skyttegravskrige, der sådan fandt sted ved Vestfronten. De her maskiner fik tildelt navnet tanks af landskibskomiteen, da de opdagede produktionsmedarbejderne. De omtalte den her nye krigsmaskine som en tanks, fordi den delte de her ligheder med en vandtank. Afhængig af hvilken model, der blev bygget, så kunne mandskabet være op til 18 mennesker, hvor den ene kunne være en kommandør, som man også kalder for løjtnant. Så var der 2 mekanikere, der var også en chauffør, og så var der 12
12 infanterister, hvor 6 af dem var maskingeværsskyttere, og så de andre 6 var hjælpere. Og så var der også 2 af de her artilleristerne, som var både skytte og lader. De første kampvogne, der blev lavet, var noget upålidelige. Stilladsen på de bevægelige dele var særdeles betydelige, både under kamp og så under transport. På grund af, at slagmarkerne var dækket med granater, så var det kun de mest mobile kampvogne, der var i stand til at operere i terrænet. For eksempel den engelske kampvogn Mark 1, som var en britisk kampvogn, der blev bygget i løbet af sensommeren i 1915. En ulempe ved de her kampvogne var, at selvom de var effektive som våben, så fandt man også hurtigt ud af, hvordan man kunne gøre dem ukampdygtige, både under slagene. En ulempe kommer indenfra. For dem indenfra har der været et ekstremt dårligt udsyn, og det har resulteret i, at de kunne køre nogle af deres egne soldater over. Maskingeværet. Det var en våbentype, som ikke var helt ny, men det blev videreudviklet og brugt i stor skala under 1. verdenskrig. Den tyske ingeniør Hiram Maxim havde opfundet det første fungerende maskingevær i slutningen af 1800-tallet. Maskingevær er et automatisk ildvåben, der kan affyre kontinuerlige skud, så længe aftrækkeren holdes nede, og der er ammunition tilbage. Dette gjorde det meget effektivt til at skabe ildstøtte og undertrykke fjendens positioner. Maskingevær blev ofte brugt til at dominere slagmarken ved at forhindre fjendtlige angreb og bevare positioner. De var kendt for at skabe et dødbringende skudtæppe, der gjorde det farligt for fjendtlige styrker at nærme sig. Den tyske MG08 var en af de mest kendte maskingeværer i 1. verdenskrig. Den var luftkølet og blev betjent af en besætning på 2. Den havde en imponerende ildhastighed på omkring 450-500 skud per minut, og den kunne bruges til både defensiv og offensiv krigsførelse. 1. verdenskrig førte til mange teknologiske fremskridt, herunder forbedringer i maskingeværteknologi. Maskingevær blev lettere, mere pålidelige og lettere at transportere, hvilket gjorde dem endnu mere effektive på slagmarken. De tidlige maskingeværer brugte enten en gas- eller en rekylmekanisme til at udløse skuddene. Hiram Maxims tidlige design brugte en gasmekanisme, hvor en del af krudtgasserne, der blev skabt ved affyring, blev omdirigeret til genladning af våbnet automatisk, og det gjorde, at man kunne skyde, imens man holdt aftrækkeren nede, så i stedet for det krævede manuel genladning efter hvert skud. Mange tidlige maskingevær var luftkølede. Dette betød, at de havde en række køleribber eller kølekapper omkring løbet for at hjælpe med at sprede varmen, der var blevet genereret af den automatiske ild. Maskingevær havde ofte store magasiner, der kunne indeholde en betydelig mængde ammunition. Det gjorde dem i stand til at affyre skud i lang tid uden at skulle genlade. Tidlige maskingevær krævede normalt en besætning på mindst 2 personer. En skytte til at betjene våbnet, og en anden til at hjælpe med genladning og opbevaring af ammunition. Et maskingevær fungerer på denne måde. Når skytten aktiverer aftrækkeren, frigives en hammer eller en slagstift, der slår mod tændsatsen på patronen, hvilket antænder krudtet. Maskingevær bruger patroner som ammunition. Disse patroner består af patronhylster, krudt, en kugle og en tændsats. Patronerne er placeret i et magasin, der typisk er aftageligt for nem genladning. Når hammeren eller slagstiften står på patronen, antændes krudtet, hvilket skaber en eksplosiv reaktion, der skubber kuglen fremad gennem løbet med høj hastighed. Når kuglen bevæger sig fremad, skabes der en tilbagestød eller rekylkraft, der trækker tilbage på våbnet. Maskingevær udnytter denne rekylkraft til at udføre en cyklus af handlinger. Rekylkraften bruges til at låse våbnet midlertidigt, hvilket forhindrer de at åbne op under trykket fra eksplosionen. Samtidig fjerner en fjeder det brugte patronhylster fra kammeret og
og kaster det ud af våbnet. Når det brugte patronhylster er blevet kastet ud, bevæger en ny patron fra magasinet ind i kammeret klar til at blive affyret. Den proces den gentages så længe aftrængeren holdes nede, og der er ammunition i magasinet. Det muliggør en kontinuerlig strøm af skud, indtil våbnet tømmes for ammunition. Nej, hvor fedt. Ammo.